Hej YouTube, og velkommen til min første danske video herinde. I dag er det fredag den 21. august, og jeg står lige og er i gang med at lave frokost til mig og min kæreste. Jeg har lavet sådan en æggetingeling til ham med en masse ost. Så laver jeg en wrap til mig selv. Jeg elsker at bruge skyer som sådan bund/dressing. Vi skal virkelig have slebet vores knivskat. De er mega sløve. Altså med ham der, det virkede i hvert fald ikke. Vil du have en Pepsi Max Cherry? Nice. Jeg har ikke været så god til at spare på dem, som jeg håbede på. De smager bare for godt. Jeg tænkte lige, at jeg kunne lave en live-update/introduktion, imens jeg gør mig klar. Det er absolut første gang, du ser mit ansigt, så hej, jeg hedder Leonora, og jeg er 26 år gammel. Jeg bor i Aalborg og er for nylig blevet færdig med pædagoguddannelsen. Jeg lavede den her YouTube-kanal for en del måneder siden, måske et år siden, jeg er ikke helt sikker, med tankerne om, at jeg gerne ville lave YouTube-content, men på engelsk. Og det lavede jeg en lille smule af, og så begyndte jeg bare sådan at overtænke helt enormt meget op i hovedet. Grunden til, at jeg ville lave det på engelsk, det var fordi, at jeg taler enormt meget engelsk, bare sådan i min dagligdag, det har jeg altid gjort. Og især når jeg er sammen med min kusine, som er på nogle af mine videoer. Så det kommer ret naturligt til mig, og jeg ser også rigtig meget engelsk content. Men så var der altså bare et eller andet i mig, der havde lyst til at prøve at lave dansk content. Og af en eller anden grund, så synes jeg, at tanken om at lave dansk YouTube var ekstremt skræmmende. Altså mere end at lave dansk TikTok, hvilket jeg egentlig ikke rigtig synes giver mening. Men det var altså sådan, jeg havde det. Så jeg begyndte at lave dansk TikTok, og så fandt jeg bare ud af, at det kunne jeg faktisk rigtig godt lide, og det er noget, jeg fortsætter med at gøre. Så hvis du ser med fra TikTok, så hej og tak, fordi du er med her. Jeg synes, det er så hyggelig en hobby, og jeg synes også, det er lidt vildt, at jeg er en meget, meget lille creator, men jeg er så simpelthen så heldig, at der faktisk er nogle brands, der har lyst til at sende mig ting og sager, og ja, som jeg skal lave reklame for. Altså, what? Det er faktisk derfor, jeg gør mig klar, fordi jeg har en naked-kampagne, jeg skal filme, og jeg vil gerne lige se lidt cute ud. Og jeg er i min luteale fase lige nu, and I do not feel cute. Og nu er det sådan, at jeg savner at lave lidt længere format, så derfor YouTube. Hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, at tanken om at lave YouTube er lidt skræmmende nu, og jeg ved ikke hvorfor, fordi der er jo ikke noget, der har ændret sig. Altså jeg filmer og poster bare på en anden platform. Men jeg tror måske, det bunder lidt i, at på TikTok har jeg lidt fundet min stil, og det har jeg jo bare overhovedet ikke på YouTube. Jeg føler, at jeg starter helt forfra, fordi jeg ved ikke, hvordan mine videoer skal være, hvad for et tempo de skal have og sådan noget, men det finder jeg jo kun ud af, hvis jeg bliver ved med at prøve. Men lad os lige lave en live-update, fordi jeg søger sådan et underligt sted i mit liv lige nu, føler jeg. Jeg har haft ekstremt lang sommerferie, og det ved jeg godt, man ikke må klage over, men wow, jeg synes, det har været svært, og jeg har virkelig sådan følt mig rastløs den sidste måneds tid eller sådan noget. Indtil videre så er planen, at jeg starter på en masteruddannelse her den 1. september. Det er en master i pædagogisk psykologisk rådgivning. Og selvom jeg har søgt ind på den uddannelse, fordi jeg tænker, at det er noget, jeg gerne vil, så kan jeg også bare mærke, at der er et eller andet i mig, der trækker og gerne vil ud på arbejdsmarkedet nu. Og derfor har jeg også søgt en del jobs og fortsætter med at søge jobs, også hvis jeg starter på uddannelsen, og så må vi jo se, hvad der sker. Hvis der lige pludselig er en stilling, og jeg bliver tilbudt den, og det bare føles helt rigtigt, så må jeg jo droppe ud af studiet, eller omvendt, hvis jeg bliver forelsket i studiet, så fortsætter jeg jo. Det er jo bare et enkelt år. Jeg skal faktisk til en jobsamtale på mandag, og det glæder jeg mig helt vildt meget til, og sådan, vi må se, hvad der sker. Nå, men jeg tænker altså, at jeg har talt rigeligt nu, så jeg gør mig lige færdig her, og så ses vi jo bare senere. Jeg har lige filmet min naked-kampagne, og den skal faktisk uploades på en bestemt dato, som er lige om lidt, så den skal jeg seriøst have redigeret i dag. Men jeg tænkte lige, I kunne se den her trøje, som er derfra. Jeg elsker, hvor slouchy den er.
og at man sådan kan have den på off the shoulder, fordi jeg synes, det er så flot med min tatovering. Men nu vil jeg altså skifte til noget lidt mere behageligt tøj, have håret op i en klemme, fordi jeg magter ikke, at det er i mit ansigt i dag. Og så skal vi faktisk ud og gå med Yama, som jeg er hundelufter for, og hende tænkte jeg lige, at I jo selvfølgelig skal møde. Jeg synes, hun er så sød. Hej. Hej, Yama. Hej. Hej, skatpige. Hun er max forvirret over, at vi ikke kaster med bold lige nu. Men Yama, du har skidt på din egen bold. Du har skidt på den, skat. Derfor kaster vi ikke. Jeg gider ikke røre ved den. Nej. Jeg gider ikke. Selvom du er så nuttet. Jeg er vågnet op til, at Dave har leveret en pakke til mig. Jeg tænkte, vi lige kunne åbne sammen. Det er fra min frisør. Jeg har åbenbart vundet en konkurrence, jeg ikke anede, jeg deltog i. Okay, så jeg har fået sådan et produkt her, jeg ikke aner, hvad er. Men der står, det er godt mod frizz, og det kan mit hår virkelig godt bruge. Og så har jeg fået en brightening oil. Det ved jeg ærligt talt heller ikke, hvad er. Er det bare en hårolie? Det er det nok. Det må jeg se, om jeg kan bruge, og hvis ikke, så giver jeg det nok væk. Jeg har faktisk også fået en anden pakke hjem. En PR-pakke. Så jeg ved ikke, om man skal sige reklame. Altså, jeg skal poste noget på TikTok, men der er ikke nogen forventning om, at jeg poster noget på YouTube. Men jeg har fået den her Bioterm læbepomade. De her produkter fra Rituals, og dem glæder jeg mig helt vildt meget til at prøve. Jeg har faktisk aldrig rigtig brugt Rituals, kun sådan lidt håndcreme her og der fra min søster. Jeg synes, det her sådan foaming shower gel, det lyder ret lækkert, synes jeg. Klassikeren Bum Bum Cream, så lækker. Og den her parfume, som jeg faktisk virkelig længe gerne har ville købe, den dufter så lækkert. Altså, jeg synes, den er sådan lidt sexet. Planen er i dag, at mig og min kæreste, vi skal ind til byen og få noget mad. Vi har simpelthen ikke spist. Og min mave, den rumler, så vi skal snart afsted, skat. Ja. Jeg er virkelig sådan, jeg ved ikke, hvad jeg laver her med den her video. Jeg overtænker det helt vildt. Men det er, fordi jeg sådan er TikTok-hjerne nu. Så når jeg sidder og redigerer den, så kan jeg ikke sådan tænke, altså jeg kan ikke lade være med at tænke, om ikke alting er for langt, om jeg snakker for meget, alt sådan noget. Hvis I har nogle tips, eller bare har noget feedback, så må I meget, meget gerne skrive det i kommentarfeltet. Vi har lige været forbi det tredje sted og fået frokost, og det var mega lækkert, som det plejer at være. Ikke også, skat? Ja. Og du har købt noget nyt i dag. Jeg har prøvet sgu noget nyt. Ja, det er ikke særlig tit, han gør det. Jeg er sådan lidt mere adventurous, når det kommer til mad. Ja, det er rigtigt nok. Og nu... Det er også fordi, jeg vælger altid rigtig første gang. Hvad? Det gør jeg sgu da også. Hvorfor prøver du så hele tiden noget nyt? Fordi det er sjovt at prøve nyt. Mad gør mig glad. Vi har lige købt en kaffe fra Behag Din Smag, og nu er vi på vej hen til Nordkraft, hvor der skulle være et eller andet outlet, så vi skal lige hen og kigge på lidt tøj. Vi har lige været hen og kigge på det der Oversized Lifting Club. Det var ikke lige noget at råbe hurra for. Så nu er vi i Jysk, fordi vi mangler seriøst noget nyt sengetøj og lagen. Og tynd og stor. Jeg kan godt lide sådan noget her. Det er næsten mit navn. Ja. Den her kiggede jeg på. Okay. Det er da okay stof. Ja. Det er sådan, det er fint. Ja. Det er størrelse. 200 gange 220. Okay, så for eksempel den der. Vi snakkede også om sådan en stribet blå en. Ja.
Update. Vi fik sgu ikke købt noget sengetøj eller lagen. Vi har sådan en dyne, der er midt imellem de der basismål. Så vi har talt om måske at køre i IKEA og se, om vi kan finde en dyne, der sådan er lidt nemmere at købe sengetøj til. Jeg tænker også, at det var det for den her vlog. Og så må vi se, om jeg nogensinde poster igen. Og jeg synes, det er så mærkeligt og så svært lige at finde ud af, hvordan man gør på YouTube. Men hvis der er et eller andet, jeg sådan kan rette op på, måske musikken er for høj eller et eller andet, så kommenter det endelig gerne. Jeg tager imod alt feedback.